Jeg har lige været på forældreorlov, og da jeg kom tilbage, der svor jeg, at jeg ville tage en tur med vores kunder og høre, hvordan det er at være kunde ved Instafilm. Men først tage en tur med medarbejderne og høre, hvordan er det at være medarbejder. Jeg har været til et foredrag med Morten Albæk, som inspirerede mig rigtig meget. Morten Albæk, han er filosof og har været ansat i Danske Bank og i Vestas. Han siger, at man skal gå væk fra de her mus-samtaler og gå over i meningsfuldhedssamtaler. Han siger, at man skal stille to spørgsmål. Den ene er, er der noget i dit private liv, som forhindrer dig i at udføre dit arbejde? Og er der noget på dit arbejde, som forhindrer dig i at opfylde de mål og ønsker, du har i dit liv? Resultatet af de her snakke er, at uanset hvor meget tillid jeg føler, vi har opbygget i Instafilm, så sker der noget, når du tager dig tid til et andet menneske. Så har jeg fået nogle ting at vide, noget som jeg skal tage stilling til, som vi skal tage stilling til, og så sige, okay, lad os imødekomme det, lad os tilgodese det, lad os forandre os, sådan så at vi kan være det sted, hvor folk de føler, at de kan opnå deres mål. Så det har været lærerigt, og det er helt klart noget, jeg har tænkt mig at blive ved med. Så nu venter der bare en omgang med vores kunder, hvor jeg tænker mig at sige det samme. Jeg tænker mig at sige, hvordan føles det at være kunde ved Instafilm?